Hvis jeg skulle få lov til at anbefale én ting, så vil jeg anbefale pladselskabet Next Waves grafiker, Sam Chirnside. Han har den vildeste hjemmeside og Instagram. Han laver sådan daglige My Stories, hvor han tager billeder af sådan zoomede planter og sådan for at lave de her tekstur og abstrakte sådan psykedeliske farvekombinationer. Og jeg synes, det er helt inspirerende. Også bare i hverdagen behøver jeg ikke rigtig at have noget at gøre med musik eller kunst eller sådan, men jeg synes altid, man bliver rigtig glad at se hans fede perspektiver og billeder. Så det synes jeg helt klart er noget, man skal tjekke ud.